Hvis nu man går op i bæredygtighed, hvordan vælger man så den rigtige bamse til julegaven? Det har jeg lavet et projekt om på SDU, for det er faktisk ikke så lige til. Bamser kan produceres i en masse forskellige materialer, blandt andet bomuld. Men skal det så være konventionelt eller økologisk bomuld? De fleste vil nok sige, at økologisk bomuld er det bedste valg, men der er faktisk fordele og ulemper ved begge slags. For eksempel er det almen kendt, at der bruges pesticider og sprøjtemidler til at producere konventionel bomuld. Det kan have konsekvenser for blandt andet vandet og jorden, men til gengæld har du et højere udbytte per areal. På den anden side, med økologisk bomuld, der koster det mere areal, altså jord, at producere samme mængde. Det er fordi, at udbyttet simpelthen ikke er det samme, når man ikke må bruge de her særlige hjælpemidler. Det lyder måske ikke så slemt at bruge jord sammenlignet med pesticider, men det er en overvejelse, der er værd at tage med i sin analyse. For jorden skal stamme et sted fra, så det kan for eksempel medføre, at naturlig skov bliver fældet for at gøre plads til den her økologiske bomuldsplante. Og det var blot starten på bamsens livscyklus. Efterfølgende kan man undersøge brugsfasen, for eksempel om den kommer i vaskemaskinen, når den er blevet beskidt, eller hvordan man skaffer sig af med den. Sender du den til genbrug eller til forbrænding? Eller måske noget helt tredje. Udover det, så har bæredygtighed andre facetter, som ikke nødvendigvis har med naturens miljø at gøre. Der kan for eksempel være tale om social bæredygtighed, hvor man undersøger arbejds- og levevilkårene for de mennesker, som er med til at producere bamsen. Så i virkeligheden er det ret komplekst at give et konkret svar på, hvilken bamse der er den mest bæredygtige. Men jeg håber, at jeg med min uddannelse kan hjælpe virksomhederne med at tage et nemmere og mere enkelt valg, når de står i produktudviklingsfasen og skal træffe den bedste beslutning.